Kommer nu, kommer nu, kommer nu, kommer nu. Hvad for et skin er du? Hvad for et skin er du? Captain America. Hvor er den henne? Er du oppe i huset her? Hej, der var du. Du er ninja. Hvad vil det sige? Hopper du så ud, eller hvad? Hvad skal du? Ligesom sidst, ikke? Altså, ja, der... Ja, altså, min sværd, det er noget crap, altså. Hvad med at... Ja, du løber op, jeg løber ned og bliver dræbt, og så skifter jeg til nej. Okay, jamen, så venter jeg lige her. Ja, og hvor du shift ned, så til andre ikke kan se dig. For shift Ellers bliver jeg dræbt der. Så andre ikke kan se. Nå. Kom så. Fortæl om en, der hacker. Nå. Det er så dig, når folk skal snøde. Hvad siger du? Nej, kom nu. Perfekt, der er også en efter mig. Er det? Jeg løber lige op ad den her skide stige her. Skal jeg lige vande lidt, hva'? Hvad nu? Kommer du? Er der en efter dig? Nej, ikke alligevel. Ikke alligevel. Vil du have Danmarks før? Ja, hvis du har noget, der er bedre end det her. Hvad er det? Sygt. Og du får også det her. Det er dårligere. Hvad? Det er svært dårligere end det, jeg har i forvejen. Det, jeg har, det er 775. Nå, lige meget. Hvad skal vi så gøre ligesom sidst? Jeg har ikke svært. Må jeg lige komme Danmarks igen? Hvorfor vil du så have det? Eller hvorfor vil du så give mig det her? Det var fordi, hvis du gerne vil have det, så... Har I røget ned? Ja. Fordi så hvis du bare gerne vil have det, så kan du bare lige have det. Nå, nej, eller... Kom her. Jeg vil godt komme her. Hvad for noget? Kom her. Kommer der en? Yes. Jo, han går her. Kom ind. Ej, der er der buepip. Hvad så? Når han kommer op? Han kommer ikke op, så den tøsdreng Jo. når... Så han er der med. Ja, så går der ned. Det er fordi, han shifter. Den skifter. Så kan vi da godt gå ned alligevel, kan vi ikke? Han er fri om det der. Det er fordi, gå du væk fra det. Jeg døde jeg jo. Nå, jeg skifter lige til noget andet, i stedet for den der kedelige... Hvad så vil de sige ting, der er Hvad? Han er OP, han er OP. Han er trader, mand. Ui. Hvad er han? Han er virkelig trader. Jeg kommer. Hvis jeg når derover, inden jeg bliver straffet, selvfølgelig. Jeg tager chancen, defender. Døde du også? Ja. Men vi havde jo ikke nogen gode ting, og han er kun en, og vi to.